Og hvis vi ser på verden sådan i det hele taget, så er klokken faktisk faldet i slag for flere og flere skovområder over den ganske verden. Det er der en kendt skuespiller og designer, som har tænkt sig at gøre noget ved. Penis. Vivi Bak, du har illustreret bøger, du har designet tapeter og gulvtæpper. Ja. Og her i under uret, så har vi altså fundet ud af, at du også har lavet et ur nu. Det er jeg. Og det er et såkaldt sundt ur, og det viser de fire årstider. Og det viser også klokken i al almindelighed, ikke? Ja. Lad os prøve at kigge på det. Ja, nu kan du se her. Ja. Nu er det vinter. Så skal vi se, og skiven der. Ja. Og så drejer jeg langsomt, så kan du se, nu får det langsomt blade på. Sådan. Nu er det sommer. Ja, ja, ja. Og så kan du få bladene væk igen. Og nu er det vinter. Og hvordan er det lavet, den? Det er holografi. Og kluet ved det ur er, at hvert menneske, der køber et ur, planter samtidig et træ. Og holografi, ja, det er altså en teknik, jeg ikke rigtig ved, hvad er. Men jeg så engang en udstilling om sådan synsbedrag, og så fik vi nogle teknikere til at lave det her. Og man kan lave 100.000 ure af et træ. Og når du nu snakker om det her træ, så betyder det altså, at når man køber et ur, så går nogle af pengene fra salget til et træ. Og selve urkassen er også af træ, og værket, det er et batteri, som også er sundt, man kan grave det ned, og det laver ikke noget smuds. Det, der er af metal på, det er kodet med noget, så selv folk, der har allergi, kan bruge det. Mm. Og hvor bliver træerne plantet henne? Rundt omkring, hvor det er nødvendigt, hvor den sure regn har været og sådan nogle steder. Og det skal gerne blive internationalt. Nu i øjeblikket er det Tyskland, men hvis det skulle komme til Danmark, så bliver det danske område. Ja, Vivi Bak som designer og designer, når de hører prisen på uret. Men om sider et ur med indbygget sommertid. Og ellers kan man jo indbygge ure i så meget. De schweiziske alper for eksempel, man tager et lille stykke alper, når der er jo nok at tage af, og så lægger man et ur indeni, og så går det så rundt. Men alperne er der altså stadigvæk til deres beroligelse. Godt. Og ellers så giver det mig jo lejlighed til at vise nogle andre pragteksemplarer i min samling. Her har vi LP-udgaven. Det er Elton John i eget automobil, og så går uret altså ellers rundt om ham i dagens løb. For de af seerne, der lægger vægt på et ur med en lidt bedre lydkvalitet, har vi her den mere kompakte udgave, ovenikøbet med sekundviser, lidt mere præcis, kunne man sige. Følger du overhovedet med i? Ja, det er meget interessant. Ja. Ja. Nå. Kan nok passe bare, at man sidder her og gør sit bedste for det. Lad os se. Ja. Flot model, ikke? Jo. Godt. Vi skal også passe tiden, jo. Ja. Ungdommen er utrolig stresset nu om